For os betyder ISEC-programmet meget, fordi at det giver os en mulighed for at trække på ressourcer rundt omkring i verden. Og det at være international og have kompetencerne hentet fra forskellige lande, det giver noget dynamik og noget innovation, som vi har brug for. Og det hjælper os til, at når de produkter, vi har, skal ud over de danske grænser, så er vi allerede i gang med at have både engelsk og dansk som virksomhedssprog. Extel har haft et rigtig godt samarbejde med ISEC de seneste par år, og det har været rigtig givetigt for os på rigtig mange måder. Først og fremmest har ISEC været et professionelt samarbejdspartner og håndteret alle forespørgslerne professionelt, har taget sig af vores ISEC-kollegaer på en meget professionel måde, har op til samtalerne lavet et meget grundigt forarbejde, som har været meget givetigt for os. Og det har betydet, at vi har meget af forarbejdet har ISEC gjort, så vi ikke har skulle gøre så meget andet end at vælge nogle gode kandidater ud. For Extel har det betydet, at vi har fået nogle rigtig gode kandidater fra steder i verden, vi normalvis ikke har kunne få kandidater, ressourcer ind. Og det har været velkvalificerede ressourcer, som har haft en betydning i vores hverdag også. Så værdien for Extel har helt sikkert været at få skabt et bredere fundament for at få nogle gode ressourcer ind i virksomheden, som vi ikke ville have haft foruden ISEC.